Nu är vi på väg in i Karlskrona här i södra Sverige för att träffa Torgny Kristensson som är befälhavare på kustbevakningen. Och han var en av de första som var på plats vid explosionen på den svenska sidan då, Nord Stream-explosionen. Här har du fyren Utklippan. Okej. Och här nere ungefär är Nord Stream-ledningarna. Jag visste ju lite vad vi hade att göra med den här gasen då. För det är ju säkerheten för besättningen man tänker på mest då. Och på 8 mil så såg vi tydligt utsläppet som vitt i horisonten där. Ja, vi var ju mäkta förvånade att vi kunde se det på sådant avstånd. Då förstod vi att det var ju ganska stort. Och då var vi ännu inte framme. Så såg vi att det var ganska högt. Men jag säger 20 meter, det kan ha varit 50. Så tänker jag ju som kustbevakare att hur påverkar detta så att säga miljön och sådär. För det är ju metan i stora mängder som kommer ut och hur länge ska du hålla på och så vidare. Det är sådana tankar man tänker på. Ja, det är en olycklig utveckling att sånt där händer. Det är tråkigt. Mm. Представители данного подразделения ВМС Великобритании принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года по подрыву газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2». I really have nothing to say to the absurd allegation from President Putin that we or other partners or allies are somehow responsible for this. The most likely culprit behind the attacks is the only country that has got something to gain from this, and that's Russia. I forrige uke så skrev den amerikanske journalisten Seymour Hersh at USA med hjelp av Norge var ansvarlig. You have to understand, the American government's never going to say they did it. Never. How can they? Og samtidig fortæller flere tyske medier om en professionel gruppe, der foretog sprængningerne ved hjælp af en båd. Wie plausibel ist das Ganze, dass ein kleines Team von 6 Personen eine derart große Operation ausführt? Men de samme anonyme kilder siger også, at det kan være nogen, der forsøger at få det til at se ud, som om der er en ukrainsk forbindelse. I'm a former Royal Navy intelligence officer. I've spent 32 years on the sea and underneath it. I retired in 2018, so in order to fill my days, I decided to see if I could find any Russian vessels, ships and submarines using the internet and open source intelligence. It quickly became apparent that if you knew where to look, a good deal of intelligence information on Russian ship movements and activities could be readily gleaned from those sources. Jeg er på vej tilbage til vores engelske kilde. Han har nogle nye oplysninger om Nord Stream, som han gerne vil dele med os. When I took those messages, I didn't know they were going to be important.
a big story. It's a big mystery. Lots of people are trying to find out what happened. And I think this is, the data that I've got is part of that. So for the last 2.5 years, every day I've sat here monitoring the Baltic Fleet. And this is the only time I picked these guys up operating in this area. One ship in particular, the Project 865 hydrographic research vessel, the Sibir Yakov, was one such vessel that piqued my interest. There's a cable run, so this is a known submarine support vessel. So she has an unknown underwater capability. Key point here is that she is underwater surveillance capable. And the operations that she does would enable her to be able to launch a small vehicle, small underwater vehicle, if needed. It would be routine for her to do that. She would be capable, the ship would be capable of doing that. This is a launching mechanism here. You've already got the infrastructure for the cable runs. It could be done. The Sibir Yakov departed port early morning on the 1st of June and proceeded west and spent a day and a half on the east coast of Gotland Island. It is highly likely that Sibir Yakov accompanied the ladder-class submarine Kronstadt west along the Gulf of Finland. On the morning of the 3rd, I heard the submarine sail. Heard how? Radio. So Sibir Yakov conducted her support to the ladder-class submarine Kronstadt and headed south, contacting Kaliningrad as usual. So, on the 10th of June, Sibir Yakov began to operate in a manner that arose some suspicion in me. Sibir Yakov started to address another vessel. This is highly unusual, and I suspect that Sibir Yakov is conducting another mission. Sibir Yakov departed the trials area. She was southeast of Karlskrona and around 45 nautical miles northeast of Bornholm Island, so much so that she was in the vicinity of what turned out to be the northern explosion site, before opening back then to the east during the evening. Now that is a very strange navigational track. And then on the 14th and 15th of June, did 2 loops. And it's my hypothesis that Sibir Yakov conducted slow-speed operations over the Nord Stream sites. So I decided to see if there was any other suspicious activity, and I went back in time, looking at my radio data. On the 4th of June, an unidentified hydrographic vessel departed Lomonosov and headed northwest towards Bornholm Island. And she was operating around 25 nautical miles northeast of Bornholm Island during the morning of the 7th of June, very close to the northern explosion sites. What are the chances of 2 underwater surveillance vessels, for want of a better phrase, operating in the same area 7 days apart over what became a Nord Stream 2 burst site? Good morning, everyone. This is a message for all those going to London Heathrow via Netscape 501. Vi tænker måske ikke så meget over det, når vi er online, men rundt omkring i verden er der statsmedier, troldefabrikker og efterretningsstyrede kanaler, der har til opgave at ramme os med disinformation og falske historier.
Jeg er taget til London for at møde en politisk filosof, der bruger YouTube som platform til at oplyse om den disinformation og propaganda, der udgår fra Rusland. My name is Vlad. I'm a political philosopher based in London, originally born in the Soviet Union. The point of Russian disinformation and Russian propaganda is not to give us an alternate picture of reality and persuade us of it, but to destabilize our perception of reality and make us doubt whether anything is real. Soviet propaganda was always about alternate reality. Soviet propaganda said this is a story about the world and human history, and it's correct. Please believe it. What has happened, I think, since the collapse of the Soviet Union is that Russian propaganda took a much more postmodern shape. It was based not on convincing you that something was true, but making you doubt that anything at all was true. It's a post-truth propaganda, which isn't interested even in you believing that it's telling you the truth. It's interested in you giving up on the idea that you can discover what's true about the issues that really matter. The aim of Russia's spread and disinformation is to get Western citizens to lose trust in their political institutions and to get Western citizens to question whether their political institutions are legitimate and whether they're even worth keeping. Goddag, goddag. Der har ringet til mig i går. Tillykke med dagen. Længe siden, du. Ja. Hej. Ja, tillykke. Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Упокой души раб твоих, яко единый си человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты си Бог, сошедева, ты узы окола разрешилый. Ура! Ja, jeg tænkte på, at jeg vil sætte interview op, men jeg vil gøre det over ved ved hinanden. Og nu har jeg nogle billeder her, og det bliver bare sådan ganske kort. Du har set nogle af de der update, jeg har lavet. Ja. Kan du ikke lige først fortælle dit navn, altså det inden vi går i gang med? Så skal Ja, mit navn er Anatoly Krekov. Hvor meget politik er der i det her arrangement i forhold til den nuværende situation? Vi holder sig væk fra politik. Det er ikke det handler om i dag. Det handler om alle de menneskelige liv, der blev ofret i 2. verdenskrig for bekæmpelse af nazisme og fascisme. Enhver, der har boet og arbejdet eller omgås russere, så ved man selvfølgelig, at det, man kalder 2. verdenskrig, den store fædrelandskrig, det er en mytisk fortælling. Det er i virkeligheden måske nok den eneste fortælling, der ligesom er, hvad er formålet med Putins system? Det er så at sige at holde den der moralske kampen mod nazismen. Man er aftager af Sovjetunionen. Og derfor er nazi-begrebet helt centralt, når man taler med russere, og når russere taler til omverdenen.
история требует делать выводы и извлекать уроки. Но, к сожалению, многое из идеологии нацистов, тех, кто был одержим бредовой теорией о своей исключительности, вновь пытаются поставить на вооружение. Обращаюсь сейчас к нашим вооруженным силам и к ополченцам Донбасса. Вы сражаетесь за Родину, за ее будущее, за то, чтобы никто не забыл уроков Второй мировой, чтобы в мире не было места палачам, карателям и нацистам. Man bruger nazibegrebet til at, så at sige, stemple alle politiske modstandere, der ikke er til sinds at følge Moskva. Og man strør det her begreb neonazister eller nazister ud over alt. Putin gør det, udenrigsminister Lavrov gør det, alle russiske embedsfolk, statslige kanaler. Nazisme, det har fuldstændig fundet vej alle steder. Ja, det er Jesper Larsen, der skal i studiet. Tak. Jesper Larsen, freelance journalist og mediekritiker. Velkommen til Krig i Europa på 24/7. Tak skal du have. Så russerne er ved at vinde Donbass-regionen? Ja, absolut. Altså Rusland har vundet krigen, og det er jo alle, der... Altså man kan jo ikke se sobert på det her uden at sige, at Rusland vinder uanset hvad. Altså uanset hvor mange civile du giver molotov-cocktails og panserværnsraketter og udleverer våben til, så kommer det ikke til at ændre noget. Bucha, det var sådan et af de første og meget, meget markante eksempler. Derfor blev Bucha nord for Kiev sådan indbegrebet af russiske styrker ind, overgreb, blev tvunget væk igen. Så brugte man meget store ressourcer fra russisk side. Udspy disinformation. Det, der var foregået i Bucha, det havde intet med overgreb at gøre. De lig, der blev fundet, da russiske styrker trak sig tilbage, det var simpelthen bare filmskuespillere, der hurtigt var blevet placeret på gaden, og man kunne se, de bevægede armen, når kamerafolkene kørte forbi, og der var i virkeligheden tale om en snedig, manipulerende operation iværksat fra Kiev. Og hvis man kan forurene informationslandskabet og sige, der var der noget om det, og var det ikke bare skuespillere, der var sminket og lagt der som lig der, og bare plante den der diskussion, den er så forurenende. Har russiske soldater begået drab på civile og voldtaget kvinder i Bucha? Altså, man kan jo ikke udlægge noget som helst, men de såkaldte, den der retssag, der har kørt i medierne og fra ukrainsk side... Nej, det tror jeg ikke, men selvfølgelig, vil jeg sige, selvfølgelig er civile blevet slået ihjel, og selvfølgelig er der blevet begået overgreb i krig, fordi at det er for er det russiske soldater, der har gjort det? Nej, altså den der historie, vi får, den tror jeg overhovedet ikke på, og det kan, altså, der er jo alle mulige problemer med den, fordi Rusland forlod Bucha den 30. marts, og så er det 4 dage efter, vi hører om de her lig, mens Hvem har gjort det? Det ved jeg, altså, når jeg skal sidde og sige sådan noget, ikke? Men de første, der rykkede ind, efter russerne rykkede ud, det var jo Azov politi eller Azov-bataljon, og de lig, vi ser, de er bagbundet med hvide klæder, og de hvide klæder, det var sådan nogle, som man bruger, som russerne beder om, at man sætter på armen for at vise, at man ikke er kompetent. Er det ukrainerne, der har gjort det? Jamen altså, jeg skal jo heller ikke dømme, men det ser sådan ud. Jesper Larsen, freelance journalist og mediekritiker. Tak fordi du var med her i Krig i Europa her i morgen. Tak. Vi har fået adgang til et program, som blandt andet efterretningstjenester og politi bruger til at kortlægge netværk
og til at afdække deres infrastruktur. Og ideen er, at vi for eksempel laver en person her, en entity, der hedder Jesper Larsen, som er en af de her personer, vi allerede har fulgt lidt, som er dansker og kalder sig selv borgerjournalist, har nogle medier, deltager i medier, og kan vi se meget tydeligt spreder russisk desinformation ret systematisk. Han har for eksempel en hjemmeside, ved vi. Så kan man lave et domæne herop. Han har i pressen.com. Så tager vi hans hjemmeside, og så ser vi, hvor ligger den hjemmeside hen, hvor er den hostet hen. Den er hostet på noget, der hedder sprinthost.ru. Det er altså en dansk hjemmeside, det her på dansk, men den er hostet på et eller andet, der hedder noget med Rusland. Så kan man så søge, du ved, skal vi prøve at resolve det til en IP-adresse. En IP-adresse, det er jo det, hvor at alle hjemmesider går igennem en IP-adresse. Og så kan man så sige, hvor ligger den her IP-adresse. Men så kan du altså se 3 af IP-adresserne. De kører på Russia. Jeg har så været inde på den hjemmeside, som hedder Sprinthost, hvor hans hjemmeside er hostet. Og man kan altså kun betale med rubler, og alt er på russisk. Vi kan også se, at han for eksempel har optrådt på pro-russisk tv. When I saw the news about the war, I was afraid that... Я хочу сказать, что когда я впервые ехал на Донбасс, я думал, что здесь всем правят криминальные формирования. Но из всех, с кем я общался здесь, нашелся только один человек, который сказал, что он хотел бы возвращения Украины. Мне кажется, что каждый делает огромный вклад. Я вижу, как работают все административные органы, и в особенности донецкая администрация. Я искренне надеюсь, что вы будете двигаться в этом же направлении. Я желаю вам удачи и чтобы все у вас получилось. Спасибо нашему гостю. Спасибо за внимание. До новых встреч. В эфире была программа «Путь правды». Я ее ведущая Наталья Синявская. И сегодня у нас был гость из Дании Еспер Ларсен. Jeg har jo været en tur i England, og James præsenterer noget, hvad skal man sige, opsigtsvækkende og mistænkelig russisk flådeaktivitet præcis rundt omkring det område ude i Østersøen, hvor Nord Stream sprang i luften. Det skib, som James fortalte Niels om, hedder Sybyakov. Hvis vi tager fase 1, så tager den afsted start juni fra Sankt Petersborg og ender hernede omkring Gotland. Men så sker der noget super interessant den 14. Så laver den sådan et kæmpe spring her. Bum. Og så ligger den herovre. Så er den helt nede i fart og sejler frem og tilbage. Der hvor at der få måneder senere er en Nord Stream eksplosion. Og hvis jeg lige må tilføje noget, Frederik, så parallelt med, at den laver det der spring fra det normale operationsområde længere op i Østersøen og derned til eksplosionsstedet, så holder den op med at kommunikere til den enhed i Kaliningrad eller Sankt Petersborg, den normalt kommunikerer til, og begynder at kommunikere til en eller anden hemmelig modtager. Vet vi någonting om vad de officiellt, vad det här skeppet är för någonting officiellt? Är det ett Yes. sorts skepp är det? Ja, altså ifølge vores research er Sybyakov et russisk flådeskib, som har nogle research-kapaciteter, men som også bliver brugt typisk i forbindelse med ubåds prøve, altså trials, hvad hedder sådan noget, forsøg med nybygget ubåde, hvor det assisterer dem i de her forsøg, hvor man lytter på, om de lyder på den rigtige måde osv. Og det har ifølge kilder lige præcis de kapaciteter, hvor det vil kunne sænke for eksempel en mini-ubåd ned i havet. Hvad vet vi om, har den været tidligere i det område, eller er det her første gang? Ifølge kilden er det første gang, det her skib er nede i det her område. Det plejer at holde sig op i den øvre del af Østersøen, oppe i området nord for Gotland og mellem Gotland og de baltiske lande.
Det vi har gjort, det er, at vi har siddet i lang tid og kortlagt spredning af russisk disinformation på sociale medier. Og der har vi udpeget nogle bestemte personer, som er meget aktive, både i spredningen, men også i forhold til afholdelse af demonstrationer. Og nu har vi fundet en demonstration, der bare slår ud på alle parametre som noget, hvor de her personer kunne tænkes at møde op. Så håbet er lidt, at vi nu kan komme ind og se de her påvirkningsnetværk manifestere sig ude i den virkelige verden. Mads Palsvig der, han er i gang med at sprede teorien om, at eksplosionen ude i Østersøen er USA, der står bag, og det er false flag. Det gør de alle sammen. Og det er lige meget, hvad du siger. Det er lige meget, hvad du siger i forhold til de der gasrør, som nu er blevet sprunget i luften og lækker og alle sådan nogle ting der. Det er lige meget, hvad du kommer med argumenter, så er det Putin. Det er lige meget, hvad du kommer med, så er det Putin. Jamen har du hørt, at faktisk at USA og så videre, de gik meget, altså Nordstrøm, de hader det, og Joe Biden har faktisk stået og sagt på et pressemøde, at lige meget hvad, så skulle de nok få bugt med de der rør. Nej, det er Putin! Hvorfor finder befolkningen sig at blive lovet for? Tak skal I have. Tak til Kasper Wagner, og giv ham en rigtig stor hånd. Og det er USA, det der. Det kan ikke være andre. To tredjedele af verdens befolkning tror også i Vesten, at det var USA, der stod bag. Hvor har du det statistik fra? Ja, det er forskellige meningsmål med 18.000 mennesker, der er blevet lavet. NATO har bombet adskillige lande siden 1945. 30 millioner mennesker er døde i krige, NATO har startet siden 1945. Og det har aldrig spredt demokrati, det har aldrig spredt fred. Ever. Nu kan man sige, i forhold til de her gaslækager, det er jo ikke blevet undersøgt endnu og færdigt efterforsket, hvem der står bag. Hvordan kan du så tydeligt sige, at det er NATO? Altså, de havde jo en del øvelser, hvor de var nede og øve lige omkring syd for Bornholm, hvor de øvede, hvordan man kan bombe noget under vandet. Og det var de øvelser, havde de nogle få uger før. Så det peger også på det. Og så har du haft både Biden og Victoria Nuland, der var ude at sige, at Nord Stream, det skulle bare lukkes ned. Og det ville de sørge for. Og det har de jo så også gjort. Og hvor kommer du fra egentlig? Jeg kommer fra DR. Fra Danmarks Radio? Ja. Og så er det et af de mange interviews, jeg har givet til Danmarks Radio, som aldrig kommer på tv. Fordi I er jo fake news. Det er fake news? Ja, det gør I. Og Danmarks Radio er fake news, fordi det informerer I ikke den danske befolkning om, at 15.000 russisktalende ukrainere er blevet tæppebumpet af nazister. Så derfor er I fake news. Tak for det. Но англосаксам уже мало санкций. Они перешли к диверсиям. Невероятно, но факт. Организовав взрывы на международных газовых магистралях Северного потока, которые проходят по дну Балтийского моря. Så kom der sådan en række fortællinger ud på de statslige russiske platforme. Det var polakkerne, der havde saboteret det. Det var tyskerne, der havde saboteret det. Det var litauerne, der havde saboteret det. Det var USA, der havde saboteret det. Det var gudhjælp med også ukrainerne, der havde saboteret det. Så koncentrerede man sig sådan efter et kortere stykke tid på, det var USA og CIA. Nord Stream er jo bare eksploderet i de her fake news-kreds. Det er gået helt vildt hurtigt. Ja. Så nu vil vi sørge for, at befolkningen er klar over, at det er USA, der stod bag terrorangrebet Nord Stream. Og vi skal have Danmark ud af NATO. NATO er en terrororganisation, og vi skal ikke have mere terror. Krigen har altid været imod befolkningen, og USA har slået 30 millioner mennesker ihjel siden 1945 i krigen, det har startet. Fucking nazist-svin. Og det var så ordene.
Ja, jeg er vred. Vi har det godt derude. Når man ser på folk, der indgår i de her netværk, så er det jo vigtigt at have sig for øje, at de her mennesker ikke nødvendigvis ser sig selv som frivillige talerør for Kreml. De kan typisk have oplevelsen af, at de selv kritisk og reflekteret har tilegnet sig denne her information, som de så nu distribuerer på forskellige vis. Og det siger noget om, hvordan russisk propaganda også virker. Netop ved, at man ikke nødvendigvis behøver at fodre folk med pro-kremlske budskaber, men man kan få den til selv at opsøge dem. Me ollaan nyt Pietarissa. Tuossa mun takana oleva rakennus on kuuluisa Pietarin trollitehdas, jossa työskentelee kymmeniä lukemattomia, kukaan ei tiedä tarkkaa määrää, ihmisiä, joiden palkkatyönä on kommentoida myönteisesti Putinia ja levittää virheellistä tietoa verkossa ja somessa. Mä oon Jessi Karo, entinen Yleisradion toimittaja. Mä sain tietää tästä trollitehtaasta joskus 2014 vuoden aikana. Ihan superrohkeat venäläiset toimittajat. Ne oli löytänyt tämän trollitehtaan ja mennyt sinne työskentelemään. Soluttautuneet esiintyön, että he on tavallisia työntekijöitä. He kertoivat, että nämä työntekijät kutsuu itseään trolleiksi, joiden tehtävä on esiintyä oikeana ihmisenä ja palkollisena sylkeä Putinin propagandaa julkisuuteen. Доброе утро. Извините, вы здесь работаете? Мы журналисты из Финляндии. Нам вообще мешается общаться. Siellä näkyy parikymppisiä työntekijöitä. Ne haetaan muun muassa sujuvaa englantia osaavia ihmisiä, eli trollaaminen on myös kansainvälistä ja tapahtuu kansainvälisillä sivustoilla, eli ei rajoitu pelkästään venäjänkieliseen yleisöön. Pietarin trollitehdas on käytännössä yksi yhtiö, joka nimensä mukaisesti toimi Pietarista käsin ja vuosikausien ajan niin, ettei länsimaissa tiedetty, että mikä tämä on tai mitä se tekee. Trollitehtaan idea oli lähettää länteen Venäjä-myönteistä propagandaa ja jollain tavalla aiheuttaa kaaosta ja sekasotkua länsimaiden sisällä. We have never in the history of our country been in a situation where an adversary, a foreign power, is working so hard to influence the outcome of the election. We saw an online disinformation campaign around the 2016 election in the United States. And the intention there was to support sides and engage with issues that are issues that already maximally divide citizens. What's really happening is that they are simply betting on the horse that's going to cause the biggest amount of chaos. I don't know Putin. He said nice things about me. If we got along well, that would be good. Jeg har sat et møde op med en af Europas førende flådeeksperter. Jeg vil høre hans vurdering af de oplysninger om Nord Stream, vi har fået fra vores engelske kilde. Can I take your jacket? Yes. You want some water? Yeah. Firstly, I would like you to read this from our UK source. This is quite powerful information, isn't it? What? The
We have the ship right in the area where one of the explosions was. Mm-hmm. To me, being able to identify that vessel in that location is very suspicious because this vessel doesn't normally operate there. Okay. Do you want me to show you the underlying data? Yes, please. There's 2 visits, basically the same spot. It's just above Nord Stream 2. Yep. That's Nord Stream 1. That's Nord Stream. And then it goes up 2 hours later, it's up here. Yep. It's not sailing very fast, I think. It's sailing quite slowly here. It's loitering. Naturally, you'd think the first ship that went there would be doing the reconnaissance, essentially, the survey. And then the vessel, the second ship, logically then conducts the mission. Up until this point, I wasn't aware of the evidence, and I think if we had this information when it first occurred, it might have painted a very different picture. We essentially have 2 ships, at least 2 ships, that are acting, I would say suspiciously, certainly unusually, right in the vicinity, and it would be quite a stretch to find an alternative explanation. For at bekræfte James' positioner på de russiske skibe, tager vi kontakt til KSAT i Norge, et af de førende satellitovervågningsfirmaer i verden. Vi vil prøve at se, om vi kan finde skibene på satellitbilleder. Ja, det vi kan hjelpe med jo å finne dark vessels da. Når det dukker opp da som en hvit prikk, så jo det også en lite å lyse opp i mørket. Det området her. Vi trenger å verifisere de posisjonene. Det det som jobben. Ja. 0950 var det så. 0950, ja. På vei ut faktisk. Ja. Skal vi se, det oppgitt. Vi teller fra Kronstad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 posisjoner på vei fra Kronstad til Baltisk. Tror du vi klarer å få bekreftet flere av de her posisjonene? Det skal du ikke se bort fra. Ja. Nei, vi står utenfor KSAT nå og har brukt en time med Tony for å se på de posisjonene vi har fått fra kilden i England. Tony har sagt at han skal gi oss også en liste over de posisjoner som han kan se på satellitt, så at vi kan legge de ved siden av de oppgitte posisjoner. Så det vil bli veldig tydelig, tenker vi da. Mä halusin tietää, että miten sosiaalisen median propagandatrollit vaikuttaa. Ja kysyin yleisöltä, että oletko joutunut Venäjän trolliarmeijan kohteeksi, ja näinpä se tutkimus käynnistyi. Mua vastaan perustetaan tällaisia viha-Facebook-ryhmiä. Siellä puhuttiin mun vatsan auki viiltämisestä, pommin pudottamisesta mun päähän jossain puistossa, kun mä oon vauvan kanssa siellä. Mun myrkyttämisestä keskusteltiin. Johan Beckman on Suomen kansalainen. Ja hän on vuonna 2014, kun tämä kampanja mua vastaan aloitettiin, niin ollut yksi sen arkkitehdeistä. Ja virallisesti Johan Beckman toimii RISin Pohjoismaiden edustajana. RISI toimii suoraan presidentin kanslian alaisuudessa, eli käytännössä se on osa Putinin hallintoa. Se on instituutti, jolla on perinteisesti hyvin tiiviit yhteydet ollut Venäjän ulkomaantiedusteluun, ennen kaikkea SVR:ään, ja se voi katsoa, että se on osa Putinin hallintoa, Putinin apparaattia. Одновременно. Eli Johan Beckman on antanut vääriä tietoja
minusta venäläiselle medialle tarkoituksella. Sen lisäksi hän on twiittaillut törkyä minusta, hän on seurannut mun toimintaa sosiaalisessa mediassa ja hän on osoittanut, että hän seuraa kaikkia mun tekemisiä. Ja valitettavasti näissä artikkeleissa julkaistiin myös mun yhteystiedot, sähköpostiosoite ja mun puhelinnumero, minkä vuoksi mä jouduin sen pommituksen kohteeksi. Mutta se oli vasta alkua. Tällainen lehti kuin MV-lehti ilmestyi verkkoon 2014. Se alkoi hyökkäämään mun kimppuun ja julkaisemaan musta todella rajua, ahdistavaa, vääristeltyä materiaalia. Tämä MV-lehti julkaisi tällaisen tosi skandaalihakuisen törkyjutun, missä oli mun kasvokuva ja otsikko oli napakasti, että Jessica Aro on tuomittu huumerikollinen. Sinänsä paikkansa pitävää tietoa, että kun mä olin parikymppinen, mulla oli todella vakava päihdesairaus. Mutta MV-lehti on vääntänyt sen kohahduttavaan muotoon, jonka mukaan mä oon ollut jonkinlainen huumeiden levittäjä. Eli on haluttu luoda, voi sanoa sen psykologisen vaikuttamisen ja trollauksen keinoin, hyvin vahva mielikuva ihmisille, että mä oon epäluotettava narkomaani. Siis parashan valhe on semmoinen, joka ei ole pelkästään valhetta. Sä otat jonkun oikean uutisen ja otat siitä uutisesta palasen ja yhdistät siihen valheen tai väitteitä, jotka ei pidä paikkaansa. Ja kun sä sekoitat nämä ja teet siitä oikean näköisen jutun, niin ihmisen on ensinnäkin huomattavan paljon vaikeampi tunnistaa, että onko kyse valheesta. Ja näin sä saat sen sun valheellisen viestin menemään eteenpäin. Se on ikään kuin kääritty osatotuuteen, vaikka se on propagandaa. Tämä on hyvin tehokas tapa ylipäätään levittää valheita. MV-lehti teki juuri tätä. Toimintalogiikassa oli sama kuin vaikka siinä Pietarin trollitehtaassa. Se oli vähän niin kuin Kremlin pelikirjaa olisi noudatettu siinä toiminnassa. Ehkä olisi parempi lähteä pois, kun mä en saa turvassa enkä rauhassa olla täällä kotona. Ladies and gentlemen, as we are fully booked today, we kindly ask you to place any smaller luggages or even bigger luggages under the seat in front of you. Korkein oikeus on tuominut dosentti Johan Beckmanin ehdolliseen 60 päivän vankeuteen toimittaja Jessica Aron vainoamisesta. Beckmanin syyte yllytyksestä törkeään kunnianloukkaukseen sen sijaan hylättiin. Eli loppujen lopuksi yhteensä 4 ihmistä on saanut lainvoimaisen tuomion ja on saanut oikeudellisia seurauksia korvauksia maksettavakseen sekä jonkinlaista ehdollista vankeutta tai sakkoja. Tuomioihin voi olla pääpiirteissään tyytyväinen. Journalismille ne on ollut elintärkeitä. Ilman niitä tuomioita journalismille ei olisi minkäänlaista tulevaisuutta tässä maassa. Vi har kortlagt et netværk af 152 personer i Norden, der systematisk har spredt desinformation, der enten er skabt af eller forstærket af russiske medier. Der er sådan et Facebook-opslag her, som du lige kan se. Det her var han inde i Radio 24/7. Vi ser, om vi kan høre det. Problemet er jo, at de tilbageværende ukrainske styrker, det er nationaliststyrker eller nazister,
som vi vil kalde det. Og det er nogen, der ikke vil overgive sig. Og hvis de ville overgive sig, eller hvis de havde lavet civile komme ud, så er det klart, så havde det ikke været så slemt, som det er. USA kunne aldrig finde på at bombe en infrastruktur til 10 milliarder. Nå, okay. I netværket finder vi personer helt fra den yderste højrefløj til fredsbevægelser på den yderste venstrefløj. Vi ser også i netværket, at der er forbindelser til personer, der er knyttet til f.eks. russiske medier, organisationer og i nogle tilfælde de russiske efterretningstjenester. Et eksempel på en forbindelse i netværket er, at Jesper Larsen har deltaget på Johan Beckmans YouTube-kanal. This is Helsinki Hybrid Threats Research Center. My name is Johan Beckman, and we have a very interesting guest from Denmark, the investigative journalist Jesper Larsen. Welcome to our program, Jesper. Thank you. Thank you very much for coming. We are talking about censorship in the European Union. Påvirkningsvirksomhed udgør altid en eller anden form for trussel mod et demokratisk samfund som det danske. Det er vigtigt at sige dog, at PET er ikke et tankepoliti. Vi går ikke og patruljerer, hvad for nogle politiske holdninger folk har. Det, hvor vi sætter grænsen, det er, hvis man er vidne om, at man ligesom viderebringer nogle budskaber, som en fremmed efterretningstjeneste har skabt for at skabe polarisering og konflikt og splid i det danske samfund. Det er det, vi fokuserer på i PET. Og ja, vores vurdering er, at hvis det lykkes en fremmed efterretningstjeneste at puste til noget politisk splid og skabe nogle nye skillelinjer i det danske samfund, eller måske få de danske forskellige grupper af danske borgere til at komme i konflikt med hinanden, så udgør det en trussel mod Danmark. We're lucky today to be joined by Miss Jessica Aro. Kesällä 2019 Yhdysvaltojen edustajainhuoneen yksi alakomitea kutsui mut kertomaan Venäjän disinformaatiokampanjoista ja niistä opetuksista, mitä me ollaan Euroopassa niistä jo saatu, ja käytännössä siis mun trolliselvityksistä. They should be treated as what they are. International, politically motivated, organized crime conducted by intelligence officers and paid propagandists. These criminals, they don't want to take your money, they want to capture your thinking and control you. Venäjän informaatiosodankäynnin uhriksi voi käytännössä joutua kuka tahansa. Pohjoismaissa tärkein suojakeino kansalaisille on tiedon välittäminen näistä kampanjoista, näistä keinoista, työkaluista ja kanavista, joista informaatiosodankäyntiä käydään. You should fear Russian disinformation in the Nordic countries. The Russian position is that their only way of winning this war is if Western democracy declines. The recent history of the West, particularly the more stable and prosperous Western democracies, gives you the impression that democracy is something like sunshine and oxygen, that it's always going to be there tomorrow, and if it's going through a bump, then it's going to recover. That there's a kind of a zigzag of history, and that even if there are problems, there's a certain kind of natural mechanism of recovery. But the truth is that democracies are like people. They can get sick, they can get chronically sick, and sometimes they can die. And the aim of much Russian disinformation is for us as citizens to begin treating one another as enemies. Altså, vi har arbejdet på det her nu i tæt på 3 måneder. Det er en kæmpe historie. Nord Stream, hele verden er optaget af, hvem der gjorde det og hvad der skete. Og måske har vi noget helt unikt data, som kan kaste lys over, hvem der kan have stået bag. So I'm here in Tromsø today to meet with Scandinavian imagery experts
who I'm hoping can confirm the information that I have obtained from radio data, so there can be no room for speculation. Altså min store bekymring er selvfølgelig, at de skyder kildens teori ned. Omvendt, hvis de ikke gør det, så er det jo virkelig et fremskridt. Ja, jeg beder om Tony må være med, så han kan være med og hjælpe os. Okay. Og se det igennem, så at vi har de bedste øjne på. Ja. We have found 14 images that coincides with the track of the vessel, and we also have some very high resolution optical images from some of the ports of interest. And this was, James, this was the situation from before we suspect that Sibiryakov left Lomonosov, right? Yes, so this would be the 30th of May. The vessel should be in port, so the radio data suggests that he departed on the morning of the 1st of June, so... So this would be the day before it left? Correct. So what would you be looking for here to find the Sibiryakov? Okay, so let's have a look. Yep. A good reference point which we can readily identify on the bow is a large crane. And that is what you see here in both images. Okay. The bow mast, again, a very prominent feature, very, very high. And you can see that represented in these two images. You agree, Tony? I agree. Yeah. So we've established that Sibiryakov, it left Lomonosov, it was at the Goglan Island, and then in this area, and the radio data and the satellite data, they actually match so far. There are two vessels that I found that looked not to be moving, so being quite stationary. They had no wake present. The vessel located here is very close. It's about 3 kilometers from this explosion site. And this one, located here, is virtually above one of the explosion sites. KSAT har altså fundet 2 skibe på satellitbilledet, som er tæt på de senere sprængningssteder. Satellitbillederne understøtter, at de russiske skibe har opereret der, hvor James Data siger, de har. Men det betyder ikke, at vi kan konkludere noget om, hvem der står bag eksplosionerne. Men vi kan dog konkludere på baggrund af omfattende research, på baggrund af satellitbilleder og radiodata, at russiske skibe få måneder før sprængningerne befandt sig tæt på de steder, hvor der senere skete eksplosioner. The key thing about Nord Stream, I think, was that it was carried out by someone who didn't expect to get attributed or proven. That was the first provable instance of real seabed warfare in a hybrid warfare scenario being used to affect international politics. It played on the fact that people didn't know who did it, even if people have suspicions. And a lot of people fill that gap with their own prejudices or assumptions, their own theories. And so the more information's out there that is impartial and straightforward, the better we are.
Thank you.